Jeg hedder Abdul Karim. Jeg går på Nordskolen Petersvej, og jeg har lavet en læremaske. Det er jo ikke kunne se solen, det kan vi jo heller ikke om natten. Men vi har så kunne se den om dagen. Det kan være, vi skal flytte de andre billeder, så I kan komme til. Så er det i hvert fald ikke en klitcher mere. Lige nemlig, ja. Så sætter dig ned, ikke? Og kigger. Ja,